Den er god, den her. Rigtig springfyr. Men jeg har fuldstændig klød af min line. Det må vi tage bagefter. Den er god. Hey! Hold da op. Den går helt bananas. Jeg har da aldrig oplevet noget lignende. Ja, så lokker. Jeg har noget kun lidt fuglefødder. Hvad er det? Lille ven. Lille ven. Den er da fin. Ja her. Der er 55 der. Hey. Bare på, de står tæt på. Den var helt på langs af kysten og sådan. Der er flere. Ja. Jeg tager lige den her af. Jeg tror, jeg tager den her med. Der er en rygead.